Lige her, der har vi en Wii U kiosk, som oprindeligt har stået over i Legoland i Billund, og som altså nu står hernede hos Nintendo-pusheren. Dengang jeg blev forhandler af Nintendo, der plagede jeg lidt om, at om jeg ikke kunne få den slags ting her, for Nintendo måtte have noget stående et eller andet sted. Og Kasper, der arbejder for Nintendo, han sagde, det har vi ikke noget af, og bla bla bla, der var ikke noget. Men så pludselig en dag, så ringede han faktisk på butikkens 1-års fødselsdag, og sagde, at jeg ville få en gave leveret i dag på et tidspunkt. Og jeg anede ikke, hvad det var, men så pludselig så ringer det på døren, så står der en lastbil med en Wii U-kiosk på en palle, og siger, værsgo, den skal leveres her. Og så måtte vi finde en måde at bære den ned på. Jeg tror, den stod ude på gaden i et par dage, eller i et par minutter, eller et par timer, indtil jeg fik en af naboerne til at være med til at bære den ned. Nu står den altså her, og har 2 demoer på. Donkey Kong Country Tropical Freeze og Pikmin 3.